Efterkrigstiden i Danmark. Efterkrigstiden i Danmark foregik fra 1945 til 1956. Det var en meget hård periode for danskere, hvor levestandarden ikke blev særlig meget højere, selvom man godt kunne tro det under omstændighederne. Det var blandt andet den tid, Danmark blev medlem af FN, mere præcis den 5. juni 1945. Danmark var nummer 50, der blev medlem af FN. Der er nu 193 lande med. Industri. Danmark var sluppet nogenlunde uberørt gennem krigen, men vi havde stadig mange økonomiske problemer. En ting, som Danmark skulle bruge for at få deres industri og landbrug til at køre igen, var maskiner. Men der var bare et problem. Hele Europa manglede maskiner og reservedele. Mange lande i Europa var meget hårdere ramt end Danmark. Og for at gøre en træls situation værre, så manglede Danmark fremmed valuta til at købe tingene. Samtidig steg priserne på jern og andre råvarer, som industrien skulle købe i udlandet. Dette betød, at mange af fabrikkerne var nu nødt til at lukke. Arbejdsløsheden steg fra 7% til 12%. Der var nu en stor fare for, at det blev inflation. Det betød, at priserne stiger og stiger. Så man fortsatte med rationering, og der var en meget stram kontrol omkring import. Heldigvis fik Danmark Marshallhjælp. De penge, de fik, brugte vi på landbruget. Landbrug. Landbruget var stadig en rigtig stor del af Danmarks import og eksport. I denne periode var der en stor del af landmænd og bønder, som flyttede ind til byen. Men her nu, hvor maskinerne fik et gennembrud inden for landbruget, faldt afvandringen. Men bønderne havde svært ved at sælge deres varer og tjene profit. Tyskland, som var gået bankerot og havde en kæmpe gæld, var ingen hjælp, og England havde deres egne økonomiske problemer. Så der var ingen, der ville købe deres varer. Oven i det, så støttede mange andre lande landbruget, så landmændene i deres lande kunne sælge deres varer billigere end Danmarks bønder. Det, og at de 25.000 traktorer, der nu var i landet, kunne gøre meget af det arbejde, som almindelige bønder kunne før maskinerne. Og blandt andet derfor, at ca. 100.000 danskere mistede deres job og flyttede derfor ind til byen. Levevilkår. Levevilkårene blev ikke bedre, bare fordi krigen var slut. Der var stadig rationering. Kvaliteten af varerne var faldet, og der var mangel på over 50.000 hjem. Familier på 5-7 mennesker boede i 2-lejrelses lejlighed. Selvom arbejdsløsheden var faldet takket være krigen, var der en kæmpe mangel på varer. Og da anlægsarbejder var ophørt, steg arbejdsløsheden. Efter 1956, nærmere i 1957, skete det, som alle kun turde have tænkt på før. Priserne på råvarerne faldt, og udlandet begyndte at købe varer i Danmark igen. Om det var det nu lettere at låne penge til diverse mål. Nu var der råd til nye maskiner og nye fabrikker, så den danske industri blomstrede. I løbet af de glade 60'er steg antallet af mennesker, som kom i arbejde med ca. 20.000 om året. Det var blandt andet reaktionen af, at flere kvinder kom i erhvervsarbejde. Der var også født rigtig mange børn omkring 1945, og den generation havde nu en alder, hvor de skulle i arbejde. Der kom nu en del strejke, fordi arbejderne vidste, at industrien gik fantastisk godt. Arbejdsgiverne kunne ikke stille noget op, for alle arbejdere var i arbejde, så de kunne ikke skaffe billigere arbejdskraft. De var nødt til at bøje sig og hæve lønnen. Det gjorde nu, at almindelige familier kunne købe andet end tøj, mad og bruge penge på husleje. De havde nu råd til at købe fjernsyn og hvidevarer som køleskab og vaskemaskiner. De kunne også købe bedre og pænere møbler, som var produceret på danske fabrikker. Folk fik nu også råd til at købe huse, så der blev bygget og bygget. Byerne blev større, og store områder af Danmark var nu dækket af parcelhuskvarterer.